Goddag og velkommen til episode 15 af episode af sæson 1 pølse. Af Skyblock af pølse. Okay, sindssygt nok. Velkommen til episode 15 af Skyblock sæson 1. Yes. Episode 15. Pølse. Ja. Ja. Hey, det er påskeferie. Yay! Vi brænder i lava, eller Oliver brænder i lava. Nej, du skal også brænde i lava. Nej, tak. Jo. Nu har vi lavet potions of Oliver, fuck sake. Oliver! No! Ja! Her, hvor fuck er du? Drik sådan en der. Så er der 8 minutter. What? Vi har lige lavet speed. Speed. Vi er på speed. Ja, vi er på coke. Det er derfor, det går så stærkt, mand. Wow. What? Hvad sker der? Hvad sker der, mand? Hvad sker der, jeez? Gør du, mand? Hvad sker der, mand? Nej. Nå, velkommen til, som sagt. Det har jeg sagt en gang. hvad skal vi lave i dag? Det ved jeg ikke. Vi har mobfarm. Vi har mobfarm her. Vi har the clubhouse. Ja, clubhouse. Yeah. Go shorty. Så har vi de her to faggots herinde, som vi ikke har noget navn til. Undskyld. Jeg kom til at slå den, sorry. Så har vi det her lille hus. Jeg har lige fået to køer til at bøje. Yes, så har vi vores fucking sindssyge farm. Og et andet træ her. Vi har Shauru, pingvin. Ja. Vi har en pingvin herinde, som burde være på Nordpolen. Men, eller nej, i hvert fald inde i inde Australien. I zoologisk have. I København. Nej. Så, yep, så har vi Party House. Fordi der er Redstone. Wow, Redstone. Det er Party House, Clubhouse, kald det hvad I vil, folkens. Det er alting house. Er det ikke rigtig ærligt? Vi er fandme klar til endnu en episode. Ja. Yes. Hvad laver du, Olle? Nå jo, folkens. I got something. Som I kan se ved siden af min økse. Så er jeg to vote keys. Oliver, du har brugt dine, eller hvad? Nø. Jeg kunne ikke. Jeg fik ikke nogen. Så flækker jeg til spawn. Jeez. Cheese. Nå, folke. Cheese. Ja. Vi er stadig Speedo. Speedovic. Jeg fik lige alle saplings. Nice, mand. Bedste, ja. Og kan Oliver give held med sin røv? Din røv gav held. Den skulle 5 diamanter ud. Ja. Ja, only syg. Magic ass. Magic booty. Ja, total. Hold kæft, det er godt, Oliver. Skide godt, folken. Så fik vi 5 diamanter, så. What? Hvad laver du? Jeg vil prøve at skrive lol, men der er ikke nok redstone. Ah, fuck sake, vi har købt, vi har brug for at vinde noget mere. Tak. Det var måske ikke meningen. Nø. Lo. L-O. Skide godt. Nå, men...
Men Oliver, how is it going? It is going great. Grapefrugt? Ja. Skide godt. Og der har du LOL, eller 101, en speciel kode. Den her, Oliver, på Levant. Det skal stå sådan der. Nej, 7. Nej. Oh. Jeg må ikke gøre det. Sådan der. Oliver. Sådan der. Så står der på en måde LOL. Ja, på en måde LOL. Her, Oliver, tag dit redstone. Vi har brug for, hvad har vi brug for, folkens? Vi har brug for, ja, I don't know. Shit just got real. Der har vi acacia, dark, jungle, spruce. Der, Oliver, hvis du planter fire, sådan en firkant her, ikke? Hvis du planter sådan fire spruce wood, så får du sådan en kæmpe fucking træ. Okay, så gør det. Skal vi bruge spruce wood? Sprouse. Skal vi bruge sprouse wood? Ja. Sprouse. Fuck, har du kigget hvor mange oak leaves? Altså træer. Altså oak blade. Vi har den der, kiste over ved Lad os gå og have nogle flere. Hvorfor? Hvad skal vi bruge dem til? Jeg ved ikke. Olle, et skrald. Fuck sake, spild af jern. Hvad siger folkens, hvad siger I til The Clubhouse? Det er... The Clubhouse. Det er ordentligt sygt. Hvad skal du tage igen? Nej. Oliver, har vi stadig vold meget træ? Oliver, prøv lige at kigge i den her kiste. Fuck, vi har meget træ. Jo! Olle, der er kommet et nyt træ. Jamen, så skal jeg hente alt, så laver jeg lige en ny saks. Nej! For satan, knight. Knight. Jamen, det... Knight. What, man? Lol, jeg kan ikke flække det. Hvad sker der? Server lag. By the way, vi spiller ind på Planet Mine. Ja! Shoutout ud til Planet Mine. Vældig. Ja. Shoutout til Planet Mine. Hvad så? Så gik Olle. Så... Holy shit, mand. Hvad sker der for serveren? Det lagger totalt, folkens. What's going on? Damn. Oliver giver den gas. Wow, Jesus Christ. Fuck, det lagger. Ja. Tre gange. Shit! Og... Det der... Af en eller anden grund må jeg ikke skrive skråstreg IS. Nå, nu må jeg godt. LOL, Olle. Ja. Jeg tog altså lige your other flaske. My other flaske. No. How could you take my other flaske? Because I can. I'm so evil, you don't even know. Because I don't know what to do now. Wiggle. Så fik vi flækket træfarmen, folkens. Hvad siger I til? Eller lige om lidt fik vi flækket. Jeg sværger, det fucker helt op, det her. Jeg tror, der er et eller andet server lag eller sådan et eller andet, fordi... Ja. Oliver, hvad skal vi bruge alle de oakblade til? Vi kan slå hinanden med dem. Hvor mange har du på dig? Jesus fucking Christ, Oliver.
Prøv lige at vente. Ui, ui, ui. Lige var for helvede. Ja. Prøv at se. Vi har en hel række med oak leaves. Vi har en hel række med 64 i en kiste. Hvad sker der for det her, Oliver? Det? Prøv lige at kigge seriøst. Jo. Hvor mange vi har? Jo. Sådan der. Er det godt? Jo. Au. Nej, Oliver, for fuck's sake. Vi skal have flere. For hvad for? Hvilken grund? Folk, vi skal komme med nogle byggeidéer. Hvad vi skal lave på vores ø. Vi har masser af træ. Jeg har også rimelig meget sten, faktisk. Hey, Oliver. Vi har helt glemt alle de der challenges. Er der en af challengesen, der har noget at gøre med oakglips? Nej. Jo. Men der er cobblestone maker. Wow, så får man... Den har vi lavet. En leder... Ja, man kan gøre den 100 gange. Oh, what? Så skal man samle 64 cobblestone. Hallo Oliver, det du får ud af det, et leder, 10 XP og $5. Wow. Okay, man skal lave en masse paper, det gør jeg lige. Jamen, har vi så meget paper? Ja, nej, men vi har 48 sugarcanes og 5 paper. Okay, hvor meget? Hvad er challenges? Hvad er challengen? Man skal lave 21 paper. Og så får man... Bum, jeg har lige lavet 53 paper. Så giv mig lidt papir. Giv mig halvdelen. Så lad os klare den challenge. Boom! Sådan. 15 clay. Okay. 15 clay? Diamaker. Jeg laver lige en masse kaktus. Vi har ikke 32 kaktus, desværre. Resten ja, af... Hvor vi er 38. Så har vi 17 clay. Damn. Olle, for fanden, vi har jo næsten ikke nogen byggeblokke. Vi har da helt vildt meget wood og en masse leaves. Nå ja, men... Men vi har sådan... Her i den her kiste, der er næsten ingenting. Nej. Åh, for helvede, Oliver. Du er bare så god. Min, vi har stadig en stone axe. Har vi noget, hvad hedder det, hvad fanden er det der? Soul sand. Okay, så vi har klaret paper maker, vi har klaret glass maker, vi har klaret cobble maker. Vi har klaret builder. Ja. Så vi mangler stew og seed bank og brød og dej. Og så er der så er der de der bøger. Seed bank. Vi har 43 melon seed. Man skal have 64 meloner, 64 pumpkin og 64 weed. Smuk weed. Har vi en melonfarm? Nej, Oliver. Det har vi ikke. Vi har ikke 43 melon seed. Jo, det har. Nej. Vi har 2 melon seeds. Så lav en melonfarm. Hvorhenne? Et sted. Derude af. Jo. Oliver, har vi jord? Ja. Her. How much? 5. Det er ikke nok. Live with it. Nope. Yes. Nope. Yes. Nope. You must. Nope. You must it.
Jeg gør lige, at den her over, den går bare lige sådan en ud. What? Fuck, det laggede. Tænker vi, udvider den her vej. Ja, folkens, vi udvider på vores ø. Holy shit, hva'? Holy damn. Holy dime. Holy dime. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, okay. Holy dime. Okay, så hvordan fanden er det, vi jeg er blevet orange. Why? Du skulle være den gule, eller du skulle være rød, og jeg skulle være gul. Jamen, nu er jeg orange. Jamen, jeg mangler også en hjelm, så det er fed nok. Vent, Oliver, læderarmor, det er det eneste, man kan farve, ikke? Jo. Fuck, hvor rip. Jo. Det kunne være fedt at gå rundt med noget rødt diamond. Ja, eller... So nice. Eller blå jern. Ja. Eller sådan noget. Bare gå rundt med blå jern, så alle tror, det er diamond. Ja. Oh, shit. Damn. Wiggle. Okay, Olle, jeg har udvidet sådan her. Oh my god, du udvider. Nice. Ja, mega. Ja, han kylling. Ah, okay, han klæg. Nej. Jo. Nøj! Jo! Nøj. Jo. Nej. Okay, jeg har cactus challengen. Hvad? Jeg lige klaret dig, Maker. How did you do that? Der får man det her, og det her, og det her, og det her. Og hvor meget XP og penge og sådan noget? Nå, penge får man også penge ud af det her. Ja, for helvede. $25. $25. Oliver, jeg tror, vi har brug for mere jord. Så køb noget. Nej, mand. Du skal købe noget. Oliver. Ja. Du skal samle alt dit shit op. Prøv at se, hvor meget clay vi har nu. En bitch sapling. Damn. Oliver. Do jo. Something. Jeg er i gang med at klare alle challenges nu. Hvorfor er du det? Fordi, hvad skal jeg ellers lave? Det ved jeg ikke. Lav melon seeds. Vi har brug for jord, Oliver. Hvor mange penge har du? Jeg har 25. Okay. Kan jeg ikke bare få dem, så kan jeg købe... Godt nok har jeg rigtig mange penge, men $25 ekstra skader ikke. Kan du ikke lige pay me? Jeg har lige gjort. Og så få en kylling. Nej, okay. I go to the candy shop. Du. Okay, jord. Hvor fanden? Where do we find jord? Altså, der er kun græs, Oliver. Der er kun græsblokke. Det er fint nok. Nej, det er ikke. Jo, det er. Nej. Jo. Man kan også købe gulerødder og kartofler og sådan noget. 32 melon seeds. Jeg kommer til at klare den her en før. Jeg kommer til at klare dig. Klare noget før dig. Okay. Jeg klarer lige seed bank. Wow, du får 5 jord, 20 wines. Så får du 30 XP og $15. Okay. Kan du købe flere seeds, så jeg skal klare den? Men
Vi skal lave melonfarm. Jamen seedbank. Jamen melonfarm. Jamen seedbank. Jamen I don't give a shit bank. Vi har kun brug for en seed for at lave farm. Jamen det har vi ikke brug for. Jamen det har vi brug for. Ups, jeg kom til at købe koblesten. Nej, hvorfor du købe koblesten? Fordi jeg kan. Wait, nå det er stone. Stoner. Stoner. Fuck, græs er dyrt, slap dig af. Oliver, jeg har ikke flere penge. Nå man, fuck det. Altså, jeg har købt 10 jord, eller 10 græs. Okay. Oliver, fjern dig. Vi skal jo have lavet det om til jord. Oliver, vi skal have lavet det om til jord. Okay. Så vi kan plante. No. Må jeg godt få det jord, du har? Ja. Nej, jeg skulle til at hoppe op på taget. Oliver, for helvede. Jamen, jeg var på taget. Så hop. Fordi taget er sejt. Jamen, koblesten. Jamen, taget. Jamen, koblesten. Jamen, taget. Jamen, I don't give a fuck. Jeg har fået wines. You know. Det whiner. Det regner. Brumsch. 7-14. Oliver. Jo. Hvad fuck laver du? Where? Ja, jeg synger, har du ikke hørt det? Where is the evil vandkilde? The evil vandkilde, den er her. Okay, den er også der. Is it good to be a gangster? Ja! Melon farm. Dum. This is gonna be a great, great melon farm. Ikke ol. Ol. Jo. The greatest melon farm. Oliver, kan du skaffe noget foder? Jo. Hvad for noget fødder? Hvad for nogle fødder? Spurgte du om det? Ah, ja. Hvad for nogle fødder? Hvad fuck ser folk i baggrunden? Det er mig. Hvad? Det er mig. Er det dig? Jo. Er det dig, der ser noget? Ja. Kan du ikke lige slukke det bare lige i 2 minutter? Jo. Og det var for fuck's sake, we need. Please, okay. Gør det. Oliver. Ja. You need to sluk. You have. Giv this, giv dem her some bone meal. Then we got a melon farm. Oliver. Ja. Can you give this some can you give it? Oliver, hvorfor tager du melonfarmene? Eller frøene? Fordi jeg er ordentligt syg. Oliver, for helt. Giv det der bone meal. Og så skal vi jo nok. Og så skal vi desværre også til at sige tak for i dag. Jamen, jeg har ikke noget boner. Har du ikke nogen boner?
Nej. Jamen, så må vi jo vente til næste episode og se, om de kan gro videre. How about trees, Oliver? Oh, forresten. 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 Hvad vil du nu sige? Jamen, hør lige efter forresten, okay? Ja. Så forresten, der er sidste episode. Jo. Daim. Ja, daim. Okay, hvad vil du sige? Okay, nej. Nu gider jeg ikke sige det. Sidste episode, der spurgte vi, om de ville sige noget nyt. Ja. Sagerne. Fandt du ud af noget? Og det har de ikke svaret på. Nå. Så vi spørger igen. Folkens. Vil I se nogle nye game modes, games, noget nyt Minecraft, et eller andet spil? Fyr lige en comment, om I vil se noget andet spil. Har du ikke en bone, Olle? Jo. Men i hvert fald, folkens, I må meget gerne skrive en spilidé ned i kommentaren, hvis I har det. Forresten. Hvis DJ Kralle her, han kommer op på 300 subscribes, så spiser jeg en Ghost Pepper Chili, som er verdens næststærkeste chili. Og det skal nok komme en video af. Okay. Vi promise. Det er en promise. Så folkens, hvis jeg runder 300 subs, så æder pingvinen der. Simpelthen verdens en chili. Verdens næststærkeste chili. Mener du det 100%? Ja, jeg mener det. 300 subscribers procent. Så folkens, hvis I vil se den, hvis I vil se det, så fyr et like og fyr et subscribe. Så yes. Yes. Oliver. Okay. Fanden. Yeah. Okay. Du bliver ved med at synge. Har du ikke et bone meal? Nej. Nå. Tusind tak for at I sidde med, folkens. Ha' en god dag. Oliver, vores evige vandkilde er ikke evig mere. Ha' en god dag, folkens, til vi ses igen i næste episode. Peace out, vi ses.